Is that? Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Nice. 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 Oh, yeah. Is that? Oh, yeah. Oh, snow nice. It's so cold. Yeah. Oh. Oh, yeah. Yeah. Thank you.
Let's get that. Luna. Yeah. You didn't go to it's
You like cardboard. Yeah.
Okay. Yeah. Oh, okay. Pesado.
Yeah. So, hold on. Nu hjælper det selvfølgelig også, at man får det. Jeg kan godt fortælle jer, at Mette Maj, hun bliver glad, når hun møder ind og hører, at vi har været nede med dagbrug på torsdag. Ikke også? Så vi ikke skal sidde i bussen ud til hele turen på Bredbær. Det går blevet ødelagt af, at vi har dårlig samvittighed over, at vi ikke er her. Hvad sagde du? Ja, så skal vi tilbage til skolen bagefter. Ved du, hvad var det, du sagde, Jeanette? Hvem er det, der selv kan åbne lågen? Giver rødder. De kan selv åbne lågen og redde ud. Er det smart? Nej, det er nej, de må da ikke. Jorden er frossen og når vand, det fryser så. Come to the snow. Came out in the snow. Yeah. So.
snow. Yeah. This is us, guy. Yeah. Yeah. Yeah, you came out in the snow, yeah. Yeah, too much snow. Let's go get him again. Yeah. Yeah. Oh, man. Oh, man. Yeah.